Han tog sin telefon op for at se, om der var nyhedsopdateringer. Men appsene kørte bare i tomgang, uden at hente nogen nyheder ned. Der måtte være noget galt med nettet. Sine prædikner havde han kunne transmittere, men han havde hverken hørt eller læst noget nyt fra de officielle kanaler i de sidste par dage. På sociale medier gisnede folk uhæmmet. Men han var holdt op med at læse det, for de blev bare mere og mere konspiratoriske og bizart voldsparate og verdensfjerne. Skrækslagne mennesker i isolation og uden mål og med havde startet en lavine af vanvittige rygter, spekulationer, had og opfordringer til alverdens ting. Det var åbenlyst, at folk blev hentet fra hotellet. Hang det sammen med den meddelelse, de havde hørt ud på gangen? Ville de nu komme for at hente ham? Ubehaget kværnede rundt inden i ham. Hans tanker vendte ustandsligt tilbage til den samme frygt. Han ville ikke til terminalen. Den skæbne ville han ikke gå i møde. Verden udenfor havde omsider indhentet ham her i den trygge puppe. Der lugtede ikke længere af laks, desinfektionsmiddel, bonevoks og kunstig hotelsæbe. I stedet var den alt for velkendte stank af frygt krybet ind på ham.